Luca!
Skal du? What? Skal du? Sige, one si Bay. Pwede ka bimanglain. Pwede siya. Bimanglain. Pwede? Yeah. Bimanglain. Go right there. Sige, go right there. Thank you.
hvilken pynte nu. Se, der hun ligger og tager med Ole pynte. Lad os kalde den pynte. Hjælp, når jeg tager på snart. Sidst. Mor, du kan hjælpe mig, kom.